Velkommen til udstillingen Kroppen i oprør, der viser Nikolaj Abildgaards livsværk. Lad os begynde med Abildgaards ophold i Rom, hvor han sammen med andre kunstnere fra Europa opholdt sig fra 1772 til 77 for at studere kunstens store mestre. Rom var i slutningen af 1700-tallet et væksthus, hvor kunstnere sammen udforskede idéer. De respekterede og lod sig i høj grad inspirere af den herskende klassicisme, som det for eksempel er tilfældet her med mandsfigur, hvor Abildgaard har kopieret en figur fra Michelangelos mesterværk Dommedag fra det Sixtinske kapel. Men kunstnerne forsøgte også at vriste sig fri af traditionen og derved skabe deres eget ståsted. De gjorde det ved at bryde med de klassiske idealer som harmoni og symmetri, og derved skabe et mere dramatisk udtryk. Det kan du for eksempel se her i Abildgaards siddende mandsfigur. Figurens overkrop er nærmest brækket af led, og nogle af lemmerne er for lange. Ikke desto mindre forholder Abildgaard sig stadig til de klassiske idealer. Man kan således i flere af hans billeder se inspiration fra den belvederiske torso. Således også i hans gennembrudsværk, Den sårede filoktet. Her kan man tydeligt se den belvederiske torsos svulmende muskler, men legemsdelene passer ikke helt sammen. Armene er for lange, og kroppen mærkeligt forvredet. Det var ikke fordi Abildgaard ikke kunne tegne og male, at hans figurer så sådan ud. Tværtimod, han var en yderst dygtig maler. Hans tid i Rom skyldtes, at han i 1767 vandt den store guldmedalje fra akademiet. Den vandt han med David Salves af Samuel. Ja, i det billede ser man ganske vist ikke inspirationen fra den belvederiske torso, men det var også før Abildgaard havde været i Rom. For det, at torsoen går igen både i hans gennembrudsværk og hans endelige optagelsesværk, er ikke tilfældigt. Abildgaard vidste nemlig, at mange, blandt andet professorerne ved akademiet, kendte til den belvederiske torso. Så ved at gøre brug af den, så viste Abildgaard, at han fik noget ud af sin tid i Rom, og at historien havde betydning. I disse tidlige år lagde Abildgaard kimen til sit videre brug af kroppen. Hans arbejde som historiemaler, og måske også til de opgør og spændinger, hans fremtidige værker altid rummer. Goddag igen. På din vej herhen har du passeret en mængde bøger. Bøgerne er en lille del af Abildgaards meget store bibliotek. Abildgaard var nemlig historiemaler, og biblioteket gav ham den viden, så han havde grundlag for at male historiske, mytologiske og religiøse motiver. Kongehuset var en historiemalers vigtigste kunde. Det var derfor ærefuldt og betydningsfuldt, da Abildgaard i 1778 blev sat til at udsmykke riddersalen på Christiansborg. Abildgaard nåede dog kun at lave 10 af riddersalens store malerier, inden han blev sat fra opgaven. Man ved i dag ikke helt hvorfor, men det kunne skyldes hans politiske holdninger. Abildgaard var tilhænger af de franske oplysningsfilosoffer, den franske revolution og meget begejstret for Struensees politiske reformer. Og hans fremstilling af kongen i billederne på Christiansborg afslører denne holdning. For i stedet for udelukkende at lave en skildring af en evig og symbolsk kongemagt, som traditionen ellers byder, så vælger Abildgaard også at skildre kongen som et almindeligt, handlende og dødeligt menneske.
Han bruger med andre ord kongekroppen som et visuelt udtryk for samtidens opfattelse af enevælden og relationen mellem folk og konge. På den måde placerer Abildgaard sig midt mellem en gammel verdensorden og en ny. Mellem et samfund, hvor man fødes ind i en livsbane, og et samfund, hvor de menneskerettigheder, vi kender til i dag, tager deres begyndelse. Det var et hårdt slag for Abildgaard at blive sat fra bestillingen på Christiansborg. Kongehuset var som sagt en vigtig kunde for en historiemaler. Og billedserien var en vigtig del af Abildgaards livsværk. Da Christiansborg i 1794 brød i brand, udbrød Abildgaard der også: "Der brænder mit navn." Derfor er det i dag i stor udstrækning kun muligt at se skitserne til hans malerier. Tre af malerierne overlevede dog branden. Christian den Første ophøjer Holsten til hertugdømme. Christian den Tredje ophjælper Danmark. Frederik den Anden opbygger Kronborg. Branden betød dog, at kongefamilien skulle genhuses på Amalienborg, hvilket gav Abildgaard nye udsmykningsmuligheder. Hans udsmykning bestod ikke kun af malerier. Abildgaard lavede blandt andet også møbler. Møbler, som generationer af møbeldesignere har opkøbt og ladet sig inspirere af. Velkommen til hal 2. Hvis I har været i hal 1, så er jeg forhåbentlig en genganger. Hvis ikke, så velkommen alligevel. Til rummet med overskriften Traditionens spøgelse. Herinde vises en gruppe værker, hvor Abildgaard forsøger at vriste sig fri af den klassiske tradition. Det gør han ved at behandle temaer fra oldtidens litteratur og ved at tage motiver op fra f.eks. Shakespeare og også Jans digte, som i samtiden blev anset for uklassiske. Alligevel lykkedes det ikke Abildgaard at vriste sig helt fri. Flere antikke figurer sniger sig til stadighed ind i hans værker. Det er altså for en stor del i valget af motiv, Abildgaard er opsætsig. Abildgaard bruger således en tradition til at vriste sig fri af en anden. Tradition handler om at få noget overleveret fra andre. I positiv forstand er traditionen en berigelse. I negativ forstand er den en hjemsøgelse. Prøv at vende dig om, så ser du Sokrates blive hjemsøgt. Det er en indre stemme, der henvender sig til ham. For Abildgaard var traditionen både en gave og en byrde. For selvom rummet her bærer præg af uhygge, drama og hjemsøgelse fra fortiden, så var traditionen også et vigtigt tema for Abildgaard. Som mange andre af samtidens kunstnere kredsede Abildgaard om, hvordan man som menneske og som kunstner kan forholde sig til fortiden og samtidig finde sig selv. Og apropos at finde sig selv, kunsthistorikere har ofte tolket Abildgaards mange afbildninger af hunde som en form for signatur for kunstneren. Så ud over gengangere af torsoen og antikke figurer, så er der også en hel del hunde, der går igen i billederne bag dig. Hundene er muligvis inspireret af Abildgaards egen hund, Giordano, der den dag i dag ligger begravet i haven bag Charlottenborg.
I det forrige rum, traditionens spøgelse, der så vi, at Abildgaard ofte medtager hunden i sine billeder. Også her, i revolutionens krop, finder vi hunden. Abildgaard anså nemlig sig selv for lidt af en Diogenes. Den kyniske filosof, der netop kendes på sin hund. Diogenes boede i en tønde og gav derfra vise kommentarer til både høj og lav. En af de mest kendte af disse kommentarer blev givet til Alexander den Store. Alexander den Store havde stillet sig foran Diogenes, mens denne solede sig. Alexander bad så Diogenes sige ham, hvad han ønskede, hvortil Diogenes svarede: "Fjern din skygge fra mig." Abildgaard selv havde også en del kommentarer til samfundet. Disse kommentarer bar præg af, at Abildgaard var for den franske revolution og havde et reformvenligt sindelag. Bid for eksempel mærke i, at trikolorens farver, rød, hvid og blå, ofte går igen i hans værker. Til Abildgaards held var censuren for en tid lempelig i Danmark. Men i 1799 så blev ytringsfriheden indskrænket, og der kom forbud mod at offentliggøre allegorier. Så serien Teologien, Filosofien og Retfærdigheden, som alle lovpriste den franske revolution, forlod derfor aldrig Abildgaards private gemakker. I 1789 udkommer Ludvig Holbergs roman Niels Klims underjordiske rejse på dansk, med stik af Klemens og efter forlæg fra Nikolaj Abildgaard. Romanen var en satire over politiske forhold i det samtidige Europa, og navnlig i det enevældige Danmark under Christian den 6. Som du måske har bidt mærke i, bruger Abildgaard i sine politiske billeder kroppen som et læseligt symbolsæt. Kroppen kan enten være ophøjet, ideel og ude af det menneskelige forfald, eller den kan være lavkulturel, uren, grim, komisk og optaget af livet her og nu. I allegorierne i dette rum er den ophøjede krop at finde til venstre for lykkens tempel, og den lavkulturelle krop til højre for templet. I templet selv finder man også eksempler på både den ophøjede krop og på den lavkulturelle krop. Abildgaard bruger således kroppen til at anskueliggøre samfundets groteske indretning, ligesom han bruger den urene krop til at give sine politiske allegorier brød. Ligesom Diogenes giver magthaverne modstand ved at bede dem fjerne deres skygge. Abildgaard trådte i sine senere år ind i en mere privat sfære. Mange af hans drømme var bristede. Ytringsfriheden var blevet indskrænket, og den franske revolution havde ikke rigtig ført med sig, hvad han havde håbet på. Derudover havde hans første kone en affære, som ledte til en lang og pinlig skilsmisse i offentlighedens søgelys. Abildgaard valgte således at trække sig oven på skuffelserne, og han tilbragte de næste 10 år efter skilsmissen som ungkarl. Tiden som ungkarl tilbragte han blandt andet med kredsen fra Rom, med hvem han dyrkede kunsten og alkoholen. Det politiske bid blev mindre, og han malede nu i højere grad
menneskets kærlighedsliv i stedet for dets bedrifter. Han beholdt dog en skævhed og et tvist i skildringen og i valget af motiver. Han skildrede for eksempel homoseksuel kærlighed, hvilket langt fra var almindeligt omkring år 1800. I 1799 mødte han den 33 år yngre Juliane Marie Ottesen. De giftede sig, og Abildgaards kærlighedsliv blomstrede. Kulminationen på hans kærlighedsforløsning blev disse fire billeder, som Abildgaard skænkede i bryllupsgave til Juliane. Billederne viser kærlighedskomedien Pigen fra Andros. Men Abildgaards og Julianes egen historie er også at finde i billederne. Flere steder kan man således se et glimt af et forelsket par. Og i det fjerde maleri i serien kan man se familien uden for deres hus. Abildgaard, gammel og med sin hund. Juliane, ung og med et barn i skødet. Men Abildgaard malede ikke kærlighedskomediens sidste akt. Hvorfor, vides ikke. Men billederne hang i Abildgaards og Julianes egne stuer, så det er oplagt at tænke, at de i stedet selv udlevede de elskendes lykkelige forening.